Hej alle sammen. Hej Albert og Josefine. Hej Josefine. I dag er det første søndag i advent, og vi skal have lidt sjovt. Hvem er jeg egentlig sjovest? Det er jeg. Er det det? Reglerne er simple. I skal fortælle jokes til hinanden, og det handler om at få hinanden til at grine. Hvis du får Albert til at grine, så får du et point. Albert, hvis du får Josefine til at grine, så får du også et point. Okay. Er reglerne forstået? Ja. Ja. Godt. Jeg smutter ud og gør det klar. Og husk, damerne først. Værsgo. Jose? Josefine, tag hænderne frem. Ja. Så var den der. Hvad er det nu? Jokes eller noget? Det tror jeg. Ja. Okay, så kører vi. Damerne først, ikke? Er du klar? Ja. Hvad bliver der serveret til postvæsenets julefrokost? Det ved jeg ikke. Det var ikke et grin. Tebrev, postevand og kuvertbrød. Nej, hvor... Men du grinede også. Er det så 1-1? Det må det være. Ja. Er du klar? Jeg er ikke klar. Hvad er ligheden mellem et køkken og en julekalender? Det ved jeg ikke. Masser af lover. Hvad er farligst at ryge op i ensomhedens tårn? Det ved jeg ikke. Ned. Det var god. Det var bare dårligt. Ja, og det er et grin. Og det er et grin på dine læber. Jeg kan se det, Albert. Det var ikke et grin. Det kommer her nu. Ja. Er du klar? Mm. Okay, det lader den der dum. Du sidder og smiler meget, Albert. Er noget, jamen, jeg er bare glad i dag. Jeg ved, jeg har bare sådan en god dag. Det er jo sammen med mig, tror jeg. Ja, det går bare. Hvad vil Falke kalde sine børn, hvis hun fik en dreng og en pige? Bue og pil. Det du grinede, jeg fik dig. Jamen, det er på grund af dig, jeg griner. Er du klar, Albert? Ja, jeg er klar. Hvad lever om vinteren? Det er om sommeren. Og gror med ruden opad. Lever om vinteren, dør om sommeren, og lever med... Og gror med ruden opad. Gror med ruden opad. Det ved jeg ikke. En istrap. Det var ikke mig. Det var ikke grin. Det var ikke mig. Det var ikke grin. Det var ikke mig. Det var ikke grin. Nu får du grin til her, okay? Hvad sker der, hvis du sjæler en julekalender? Bliver du taget for tyveri? Og hvor mange dage får man? Så får man 24 dage. Den er god nok. Men du grinte også. Ej, jeg synes, det var sjovt. Ej, det var irriterende. Men jeg holder den nu. Ja, ja. Hvad kalder man en nisse, der arbejder på et elektricitetsværk? Den er bare sjov. Jeg kan jo godt glæde dig til. Må jeg gætte? Det må du gøre. Er det en vatnisse? Oh, Albert, hvordan kunne du det? Er det rigtigt? Ja! Ej, hvor er jeg god. Oh my god. Ej, du er for vild. Det er den sidste. Ej. Last one. Nå. Hvad sagde den ene juleklokke til den anden? Det ved jeg ikke. Hvis du savner mig, så kan du bare ringe. Ej, det er super dumt, Albert. Og vinderen er Albert! Velfortjent. Ej, det er jeg glad for. Tusind tak. Det synes jeg, tusind tak for spillet. Det er jeg glad for. Tak. Du gjorde det også godt, vil jeg sige.